Du må godt bande på din kanal, der. Du må sige lige, hvad du vil. Sorte nære skal dø i helvede! Han lægger det jo nok ikke op på YouTube, det du står og siger, vel? Okay, jeg lander lige ved dig, Emil. Så er det en prut, Emil. Er det ved mig? Der er en bil der. Hvad fanden sker der? Hvorfor fanden går der herover, Dave, når undervandsbilen har meget mere loot? Det er derfor, jeg deler os op. Hvorfor fanden skulle jeg vide det? Ja, hvorfor ved du det ikke, Dave? Du har spillet det her spil i 5 år, mand! Hvis bare... Har jeg fået en AK? Dumme svin. Jeg har machete. Skal jeg flække dig, machete, inden du flækker mig? Åh, se hvad jeg fandt. Jeg fandt sgu da lige sådan en lille skyle der. Se hvad du fandt. Hvad fandt du? Fandt en skyle, siger. Og en backpack level 2. Åh, oh, kæft, hvor man kan. Ses. Ses? Ja, nu løber jeg herover. Vi ses. Du tror ikke benene? Jeg tror ikke en skid, jeg løb. Nu løber jeg over for at genere Mathias. Ja. Nu kommer jeg og generer jer. Jeg skyder dig mere. Det var ikke særlig smart. Jeg glemte lige, det var en vand under byen. Vand under byen? En vand under byen. Jeg kan ikke køre med dyr. Hvad fanden, jeg fandt en stejpand? Det var sindssygt. Drej sig, Emil. Du kan ikke sejle. Hvor flyder den ikke? Er der ikke vind i dækken? Vind i dækken. Hvad fuck er det, du siger, mand? Nej, hold igen. Velkommen til YouTube, mand. Der er ikke vind i dækken. Hvad fanden er det, du siger, mand? Vind i dækkene. Du må grine dig lige af det igen. Fuck, det var dumt. Det var lidt dumt, ja, og hvad så? Men så sjov var det fandme heller ikke. Hvad sagde med i sjov? Zonen er bare 12 km væk. Ej, hold kæft, hvor man finder det gode i dag, men jeg... Nå nej, der har jeg ikke, fordi der ikke vind. Jeg fandt lige den assist-kappen. Hold sjov. Sidst, du fucking nice. Teach me how to be Mathias. I can't. You need to have wind in the deck. Åh, for helvede. Det er dumt, det er dumt, det er dumt at sige. Jamen må da være, det ikke engang så sjovt, før man tænker over det. Så bliver det bare sjovt igen. Det er ikke sjovt overhovedet. Vi griner dårligt lidt alligevel, så. Jeg er lidt sjovt over det. Hvad laver du, Mathias? Mathias, han er fucking ved at dø, man. Det er jo ikke sjovt overhovedet, man. Det var rigtig fuck sjovt. Er du sjov, Mathias? Kan du zone ved at gå ind, ikke? Og vise den 5 km væk fra. Hvor fanden tænker ingen af personen egentlig? Ja, fordi, jeg har aldrig nævnt det. Fordi vi har glemt at have vind i dækkene, så nu skal vi fandme have vind i dækkene. Hold nu kæft! Jeg er langt væk, men jeg er bare sådan en uopatisk flæk alle mennesker med. Yeah. Der er så meget vind i de skud, at det går helt ned. Kan vi spille PUBG? Ej, der åbne dør her. Åh, oh, nej. Jeg kan jo ikke se dem, Mathias. Sidde vær. Jeg har en stærk fornemmelse af, at der kommer til at ske noget på et eller andet givende tidspunkt, og når det endelig sker, så skriger Mathias Ersemin. Han siger... Hvad er stenen? Eller også siger han... Rasmus! Rasmus! Han står bare midt ude i alting. Ja, men Mathias, han er bare... Det var ikke det, jeg sagde i går, da David, han døde... Prøv at høre her, blodet fløj ud af ryggen på mig, det så ud, som om jeg blev skudt bagfra, hold din kæft. Fløj blodet ud af ryggen på dig? Ja, jeg blev skudt åbenbart fra front af, men det så ud som om jeg blev skudt bagfra, fordi blodet det fløj ud af ryggen på mig. Men jo, der var sound til det blev ud af ryggen, og det blev... Det er ikke noget. Det er fordi det der omvendt her, så skuddet nærmest går igennem. Så ved du det. Så hvis du bliver skudt i hovedet af dig, og der flyver blod over hovedet på dig, så ser det kommer nakken ud af ansigtet. Der er altså nogle andre her. Mathias, det kan godt være, at du er sej eller noget, men det er du ikke. Men jeg kan løbe ind og slå dig. Ja, den her video. Der er vildt dækket på den. Fandme godt. Du fucker du fucking ud, så Elsie Lof. Hold nu op, fordi jeg ved, du gemmer alle de gode ting ovenpå. Det skal være dig, der har jo sindssygt gear. Lad nu bare hvor er det. Hvor er din sexdunker? Lad nu bare på det. Hallo, jeg har... Lukker du bare døren i nakken på mig? Kom ud! Ja, jeg er ude nu. Jeg har 5 skud til M16. Jeg skal indenfor, jeg gider ikke. Hvad siger du? Mathias, hvad siger du? Der er åben dør her, der er åben dør her, der er åben dør her, der er åben dør her. Hvor er de henne? Måske var der åben der? Ja, der er åben der. Der er åben hus. Blækken? Og hvor tonser du så bare deroppe?
Fordi de skal overraskes. Det er sikkert, at de ikke nå at høre. Ja. Skrid! Mathis, fuck af med dig, dit fede lidt slort. Det er ikke bare at tage en bil, der var herovre, og så bare daffer. Daffer. Og så bare Daft Punk'en derudad, med den i dækken. Jeg har jo brugt det der. Daften. Hvis jeg punkterer og sådan noget, noget. Ude på syd. Jeg mangler vind i dækken. Hvis punkterer, jeg rigtig musikker sidst noget. Punkterer, der er ikke mere vind i dækken. Okay, lad os skyde mod sydvest, syd. Hold da kæft. Sydvest, syd. Pifter bare, hvis jeg siger det. Og hvor skyder jeg uden i, at jeg er en idiot? Hvad er det? Men i øst, nordøst. I østen stiger solen op. Hvorhenne? Nordøst. Er han gået i en hæk? Han løber der, de løber derude på vejen. De løber helt nede, Mathias, du kunne se dem, kunne du ikke? Jeg kunne i hvert fald godt se dem. Hvad er det, han det er så elklart, der var tonser bag mig, mand. Åh, kæft, hvor det er. Jeg elsker det ord. Fuck, der er meget bullet job på den afstand. Fuck, der er meget bullet. De er sgu da fucking langt ned, dem kan jeg ikke nå. Pas nu på, at der ikke kommer nogen og skyder os. Kommer en bil. Hvorhenne? Jeg kan bare høre den. Sådan sydvest. Ja, det var sydøst på mig. De løber mod højre, by the way. Sydvest, din fucking faggot. Nu har vi det på video, så du kan ikke lyve. Jeg skal lige forstå noget her. Hvad laver vi? Vi overlever. Vi voldtager. Gør vi det godt? Og voldtager vi godt? Voldtager vi rigtig godt, men alle andre gør vi ikke. Der er to biler derude, til venstre. Sydøst. Og på bakken. Der er en anden, der kører. Øj, der er to, der fucking... Jeg lige hold nu kæft, Emil! Ja, de begge to. Der er en eller anden, der kører. Det kan da godt være, at de holdt stille, din fucking... Der er en eller anden, der kører. Ja, okay. Nej, så går du op lige ind i en bombezone. Altså, vi bliver nødt til at løbe igennem, der er ikke tid. Hvad sker der her? Det nok er meget! Ej. Der lever en. Au, au, au. Han skyder mig lige nummi. Han er nede i græsset, mand. Jeg nakkede ham. Nede mod S. Fik du ham? Jeg har nakket ham. Du er med en dyr. Med M4 med holographic for en lang range, boys. Ej, det er sådan. Oh, wow, oh nej. Fuck loot, fuck loot, drenge. For tons. Altså, jeg dør. Har du ikke noget meds? Jo, jeg har painkillers. Det er jo lige her. Skal vi bare dive? Hva? Hvorfor er det? Det er lige opdrag, så vi ikke skal på samme loot, for der er ikke skid her, vi har sat. Jeg tager den her herover. Fuck, der er... der er mange over til venstre. Fuck, der er mange. Holy shit. Holy fuck. Nej, vi skal bare loot det her, så skal vi videre. Ja. Så skal vi have noget vind dækkende, så skal vi bare derude af afsted. Vi looter for længe. Fuck dig, Amy. Fuck Ivy. Fuck Ivy. Hvad skal du sige? Nej, jeg gjorde, jeg sagde fuck dig, Amy, men jeg er også fuck Ivy. Men Ivy? Ivy. Ivy. Nå, var det ikke hende der, der hed... Var det ikke hende der, der forlod dig til en cirkusklovn eller noget? Nej, det er ikke det. Nå, en fucking klovn. Hvorfor går du rundt byen, Mathias? Din fucking woffer, mand! Jeg godt kan lide det. Din fucking woffer, mand. Woffer. Hvor er der en fucking bil, mand? Det skal lige ses. Jeg er stadig looter. Vi skal ikke fucking... Mathias, er du fucking fuck? Hvad er fucking by? Hvis jeg dør i min spektakel, der. Det er højst sygt, Nick. Jeg synes bare, jeg finder AIDS med AIDS på. Altså, jeg går bare videre, dreng. Jeg er færdig, jeg er færdig. Så hvad er det, vi helt præcis laver lige nu, os alle sammen? Jeg løber efter biler. Jeg ser bare en kørende bil. Jeg kommer. Hallo, har du lyst til at høre om vind i dækkene? Den nye transportmiddel til i stedet for luft. Din bil kan ikke synke. Med vind i dækkene flyver den hen over vandet, som en ballerina på røde roser. Eller som Mathias, den andre lugtende bacon i næsen.
Det fede svin. Nej. Jeg har lige en god joke. Du skal ikke svare, du ved det godt. Hvad? Hvorfor kunne toiletpapiret ikke krydse vejen? Ja, jeg har hørt den, hold nu kæft, mand. Fordi det blev fuck, sat det fat der, i revnen, din fucking lort, mand. Jeg så videoen med de to næger tidligere. Den var stadig god. Ja. Video med to næger, hvorfor ser du sådan noget frivilligt? Det gjorde jeg heller ikke. Har du fundet noget godt? Er der et ekstra våben derop, du ikke har taget? Nej, jeg har fundet et våben ud af den M16. Jeg hører, der er nogen, der skyder. Jeg hører et fly! Vind i dækkene! Vind i propellerne. Ja. Kom så. Kast din carriage. Kom, kast den ud af vinduet. Er du klar, Mathias? Vi skal fandme munken. Vi skal have nogle gode. Vi skal fucking vinde det her. Nu løber vi herinde, Mathias, så vinder vi det herinde fra. Nej, vi er ude sådan. Jeg har sindssygt gode våben. Vi vinder stadig. Vi bruger bare cheats. Jeg har fucking jævlig våben. Langt væk på zonen er vi. Crossbow og en shot. Vi tager den næste herover. Bare gå ind herover også. Så går du med mig, eller? Ja, jeg er rolig nu. Jeg er bange, Mathias, skal du tænke på. Der er en taske her. Nice. Actually. Du jeg må ikke sige en bil, sådan lyd. Emil, jeg smadrer dig, mand. Du forskrækker mig. Så du laver sådan et... Fordi du lyder som Mathias, der gør det. Jeg er i nærheden af, jeg skal hente jer, eller hvad? Nej, du skal bare lade mig være. Okay. Nej. No problem, boys. Nu løber jeg lige om bag træet, bare lige for at være sikker på, at du ikke kommer og flyver mig i gulvet. Eller det gør jeg så ikke, fordi du er der. Helle for at sidde foran, for... Nå, det må jeg ikke. Kom med dig. Fuck dig, mand. Jeg er ikke inde, hvad du laver, din fed. Jeg skyder ham, Mathias. Kom nu, mand. Det er ikke mig. Nej, jeg siger, jeg skyder Emil, ham, Mathias. Nå. Mathias, har du en stegepande? Kom, dreng. Nej. Nå, ja, så kunne du godt lidt daske til ham. Det kunne jeg godt lige have gjort. Det der, det er et hus, jeg skal loot det store grå helle for det. Som jeg i andre. Gør det herude, Mathias. Ja. Nej. Åh, det var cool. Så tager jeg bare det her hus. Det er sku. Åh, AK. Timo har... Jeg har bare en M16. M16? En stegepande til Mathias. Nu har der været holografisk ægtekorn. Mathias og tyggergræn. Ved du hvad, Mathias? Du kan ikke bare få alt, hvad du vil have. Sig, du kan lide mig. Er det ikke noget med, at man skal kravle under bordene, eller noget? Det lærte jeg i en film, jeg så om 2. verdenskrig. Nej, det går, hvis du kommer til jurist. Nå, okay. Så ud af bordene. Hjælper det. Så, nu er der fri bane, nu må jeg gå ud. Så er der fri bane. Nu tager juristerne bag jer væk. Fri er bane, ja. Hold nu kæft. Godt sprøde. Ja, der er ikke pæne derude. Jamen, jeg skulle jo vejen og tjekke, om du var okay. Er der kunne være, du var traumatiseret, dit fede dyr, mand. Dit fede dyr. Skal du tale pænt med? Ingen anden, der vil have en 4. Nå, nej, det var 16! Jeg talte også helt perfekt. Mathias! Ja? Pas lige på. Okay. Mathias, der er en der! Det er mig? Nej, det er altså en skruetask. Jeg tonser bare ud. Hvor er han? Jeg skal dræbe ham! Nå, første mølle, dreng. Vi ses derhjede. Skal vi ikke bare efterlade Emil? Okay, larer på meget. Jeg er sgu da stadig inde i cirklen nu, I fucking fede homo. Det er jo, vi tager den bare alene, som vi næsten gjorde i går. Så kan vi få ham der, han kan være vores nigger shield. Nej, der er nogen. Kør du til os, Emil, hvad? Du er så dum. Der er åbne døre. Du siger, der er nogen, men der er åbne døre. Hold nu kæft, mand. Hvordan kan du sige, der er nogen? Der har været nogen. Ja, der har været nogen.
Nej, så der er nogen. Ja, han siger, der er nogen, men det siger han ud fra, at der er lukket døre. Eller åbne døre. Åh, shit, der er nogen! Hvad er det lige med mig, dreng? Hjælp mig! Hjælp mig! Vi bedre langt væk! Bedre langt væk! Jeg står bare og kigger på mig! Hvorfor kørte du også så langt væk fra os, din fucking bøv, mand? Nej! Nej, jeg havde på single, jeg lavede en dame! Hvorfor kørte de så? Hvorfor var jeg så langsomt? Hold nu kæft! Nå, der går en nære deroppe, en kvinde. Åh, oh, jeg ser ham. Ja, David ser ham. Ikke skyde David. Hvordan er... Skyde David! Hvorfor har David sådan nogle sindssyge ting? Fordi jeg looter godt. Ah, næren skyder! Jeg kan se nære skud! Hvorfor går jeg bag det samme træ? Det gør jeg heller ikke. Hold nu kæft. Jeg tror, jeg får meget græs på, fordi der er her høj græs. Nej, det er bare sådan der. Du kan høre bilen? Ja, jeg kan godt høre den. Kommer. Bag os, eller hvor fanden? Den kommer derop. Jamen, du har lige givet min bil. Det var bare en lukke. Kunne du ikke bakke for for mig? Jeg bakker fucking godt. Der er sådan en rimelig fucked her, der. Ja, for de har upper ground. Den der fucking væg kommer nu. Mathias. Hvor langt væk er vi? Fuck mig. Okay, de kører også nu. Lad os løbe der. Emil, det her, det er din fucking skyld. Åh, oh, bilen er sgu da lige der, Mathias. Kom nu. Jeg kommer 2 sekunder. Kommer nu. Ind for fanden. Jeg kommer 2 sekunder. Oh. Der var en sten, Mathias. Der var... Åh, oh, er det deres bil, den der? De er der, Mathias! Skyd dem. Det kan jeg ikke. Det er fucking, fucking svært at skyde, når man gør det sådan her. Okay, jeg skal altså have noget liv, jeg skal. Hvor hopper vi ind? Hopper vi ind i huset der? Jeg tænker, jeg kan ikke komme videre herfra. Nej, det er også lige meget fuck det. Ind i huset. Oh, er der nogen, der løber ude foran? Nej. Jeg healer lige. Hvorfor kan jeg ikke få lov at bruge et fucking bandage? Vi er ikke inden for sejlet. Nej, ikke nu. Har du liv igen? Du har det der. Ja, jeg burde også sige lidt over tid. Hvorhen? Forfra. Sød. Er det ikke fra huset af? Jo. Venstre vindue. Ja, det store røde der. Det er ikke stor rød, nej. Skulle det ikke det, vi er foran? Var ikke det? Er det... Du var rigtig sikkert. Det er lige der, mand! Det var det, jeg sagde. Nej, du siger til mig, at det ikke var det sted, så var det det sted. Nej, jeg sagde det. Hvad er det der hopper? Den der fucking ting kommer, Mathias. Han er op sådan 150. Jamen, prøv nu at se, hvad der sker, mand. Åh, jeg bliver lagt ned nu. Nej, jeg skulle så til at skyde dem, Mathias, de er der. Nå, jeg er døde. De alle sammen var oppe på den anden. De alle sidder sammen var oppe på den side af væggen. Når du snakker og spiller, så hakker det helvede til selv. Lad være, mand. Det er fucking frustrerende. Fucking ule mere! Jamen, jeg er jo slet ikke sort. Jeg har fundet en hammer. Nej, hvor er den fin.